Ja, det skal man ikke for at gøre ked af det, men det har ikke hjulpet mig, der blev skåret det her til formiddag. Der er altså lige kommet et par centimeter igen, så nu ligner det snart sig selv igen. Men bare lige til jeres orientering. Undskyld, god weekend.